Ved hjælp af Pythagoras-sætningen beregner vi højden for Cn i både den farvede og den hvide trekant. Det vil sige, vi ved, at Pythagoras-sætningen er An plus Bn er lige med Cn. Så først tager vi Hn, altså højden af vores trekant, plus grundlinjen af vores trekant, som er c minus x plus c minus x, som slut i anden, som er lige med a, altså vores hypotenuse. Her isolerer vi så h i anden, som vi kan se. Det vil sige, at h i anden er lige med a i anden, minus parentes c minus x, parentes slut i anden. Det samme gør vi med den anden trekant. Så vi tager højden af vores trekant, den hvide, og sætter i anden, plus grundlinjen af vores trekant, x, og sætter i anden, som er lige med vores hypotenuse af den hvide trekant. Altså h i anden plus x i anden er lige med b i anden. Her isolerer vi så også h, så den hedder h i anden er lige med b i anden minus x i anden. Så trækker vi de to udtryk fra hinanden og isolerer af, så vi får a i anden er lige med b i anden minus x i anden plus parentes c minus x parentes slut i anden. Så udregner vi parentesen, så det bliver til a i anden er lige med b i anden plus c i anden minus 2cx. Nu kan vi så sætte cosinus ind i stedet for x. Altså cosinus gange b ind i stedet for x. Så det bliver til a i anden er lige med b i anden plus c i anden minus 2 gange c gange cosinus til a gange b. Så nu vil vi gerne have isoleret cosinus til a. Så får vi c, eller 2 gange c gange cosinus til a gange b, som er lige med b i anden plus c i anden minus a i anden. Så får vi så isoleret cosinus til a, så cosinus til a er lige med b i anden plus c i anden minus a i anden divideret med 2 gange b gange c.